Og Robert for årets danske spillefilm går til Vinterbrødre. De krammer lige nede i stuen dernede. De kommer lige om lidt. Nej, det er ikke mig. Jeg bliver forvirret. Jeg har ikke nogen mikrofon. Det er fordi, jeg ikke ved, hvem jeg skal give den til. Er du? Hvem er produceren? Hej. Værsgo. Hej. Tillykke. Tusind tak. Hej alle sammen, mit navn er Julie. Jeg er filmens producer, og det er en enorm stor ære, når man har kæmpet for noget, som føles som sådan kunstnerisk hjerteblod og noget, ingen havde lyst til at se, og samtidig alle ligesom råbt på skulle være der. Og nogle af dem, der har råbt på, at det her skulle eksistere, har jo været folk, der har finansieret os. Som blandt andet har været Marie Schmidt Olesen fra New Danish Green. Tusind tak til dig for at være en del af det, og nogle gange være i tvivl, men endnu mere tro på, at den her film skulle eksistere. Så vil jeg gerne sige tak til verdens bedste samarbejdspartner, Per Damgaard Hansen, og den anden verdens bedste, Klynor Palmersen. Tusind tak, fordi I alle sammen har stemt på Vinterbrødre. Det var en stor fornøjelse at være en del af, og mit hjerte er filmkunst i aften. Det er fucking optur, altså. I er fucking nice. New Danish Green, Icelandic Film Center, Nordisk Film og TV-Fond, en kæmpe tak. Også en kæmpe, kæmpe tak til Øst for Paradis, som har haft modet, som har været helt nødvendigt til at tage den her film og få den ud til den danske befolkning. Det har været helt afgørende, og en stor tak for det. Og tusind tak til alle dem, der har stemt. Og ikke mindst det helt fantastiske hold, som har knoklet helt sindssygt på den her film. En stor tak til jer. Jamen, det er fuldstændig crazy. Det er alt for meget. Jeg har sagt, jeg har holdt en tale lige før, så jeg har ligesom ikke noget mere at sige. Men jeg vil sige, det jeg ikke sagt, er, at jeg vil lige sige tak til dem, som er med en og man er mest eller tættest på en på mange måder, som er familie. Mine to drenge og en pige og en kæreste, fiancé, kan jeg godt lide det der ord. Jeg savner jer meget og glæder mig til at komme hjem. Den her er også utrolig meget jer, fordi I oplever ens mørkeste sider på mange måder, og det kræver noget. Så tusind tak og for alt. Tak. Så høj var du heller ikke, Hundur.